Undskyld, jeg kommer for sent. Jamen, jeg stod, ved du hvad? Jeg stod og ventede på femmeren, altså den kom bare ikke, altså typisk. Lisbeth, er hun forsinket? Hun kommer ikke. Okay, så det er bare os to. Ja. Er hun okay, Torben? Er I okay? Ja, jeg ved ikke, hvad der sker med busserne for tiden. Her forleden, da jeg stillede mig ned til femmeren, så stod jeg bare og ventede. Og fortæl, hvad der skete i lørdags. I lørdags? Ja, i lørdags. Jo, altså... vi har haft en stille og rolig morgen, og jeg havde ikke nogen planer for dagen, og så... så ringer Jette. Du kan godt huske Jette, ikke? Hende har du jo haft noget kørende med, kan du huske det? Men hun står så midt i en krise, fordi at hendes kæreste har låst hende ud af hendes egen lejlighed. Og så... Torben, jeg synes altså, det er rimelig ubehageligt, det her. Bare fortsæt. Ja. Jamen så farer jeg ud af døren sammen med Finn, ikke? Nej. Finn, ham render jeg først ind i, ned på gaden. Ja. Han har stået dernede med en pose bar, noget sjovt tobak i en halv time og gjaldet op i lejligheden. Så finder mig ind i hans folkevognsrugbrød, og så bare... det skal du bare lige høre det her. Det er simpelthen det sjoveste. Nej, okay. Man skulle have været der. Ved du hvad, resten af dagen begynder at blive en lille smule uklar for mig. Hvad med Frederik? Nå, det er der, du vil hen. Ja. Ved du hvad, Torben, jeg ved lige præcis, hvad det er, du tænker på. Jeg havde det præcis på samme måde, inden jeg fik børn. Hvad fanden laver du, mand? Ved du, hvad du har gjort, Torben? Jeg hører, jeg lytter på alt, hvad der er, du siger. Men Torben, tror du ikke, det her, det drejer sig om en projektion? Altså, drengen er jo fuldstændig vild med mig. Du skal se ham, når jeg er på vej ud af døren. Han higer faktisk fast i mit ben. Han har endda lavet en tegning af mig over i børnehaven. Nu skal du ikke sige mere. Jamen, Torben, altså, der er nogle ting, som man ikke forstår, inden man får børn. Nu tiger du stille. Torben, børn bærer ikke nej. Han har ikke nogen tidsfornemmelse. Nu lukker du røven. Nu lukker du i den grad røven. Han vidste jo overhovedet ikke, om du kom tilbage fra helvede. Han har været helt forladt i de 8 timer, du har været væk. Han er gået rundt og grædt og skidt i bukserne. Hvad tænker du på, mand? Han har ikke haft nogen til at trøste sig. Han er kun 4 år for helvede. Nej, du overdriver vist lidt. Jeg tror ikke, det var så længe. Det var 8 timer, og det er helt sikkert. Det står ikke til diskussion. Nu skal du høre her. Du kommer ikke til at se din egen søn, før du får gjort noget alvorligt ved dine egne problemer. Og jeg skal personligt sørge for, at du ikke kommer i nærheden af ham. Er vi to enige om det? Hvis du siger det. Hils, Lisbeth. Ved du hvad, Howard? Jeg gjorde noget den morgen, som jeg aldrig nogensinde har gjort før. Jeg fortalte ikke din mor sandheden. Jeg ringede og meldte mig syg, og så tog jeg afsted, som om jeg skulle på arbejde. Jeg fortalte ikke din mor, at jeg skulle over til Ulla for at installere en fryser og et køleskab. Hun var gået amok. Ja, selvom hun vidste, at jeg blev betalt for det, så var hun gået amok. Det var i orden for hende at hjælpe Ulla, men ikke for mig. Nej. Hvor meget besidderisk. Søster er noget sære, du ved. Nå, i det her tilfælde, der var jeg i hvert fald glad for, at jeg kunne hjælpe. Og jeg havde brug for de ekstra penge. Og det var Ullas idé ikke at involvere din mor. Det var Ullas idé, at jeg skulle lyve. Jeg tænkte, jeg tager et par timer, og så tager jeg på arbejde og siger, at jeg har fået det bedre.
Og jeg sagde også til Ulla, at jeg kom tidligt, og det gjorde jeg. Men hun åbnede ikke, men døren stod åben, så jeg går ind, og ja, så kan jeg så høre, hun er ovenpå op i badet, og ja, jeg råber op, så hun ikke bliver forskrækket, når hun kommer ud af badet og kan høre mig larme ned i kælderen og så videre. Nå, lige meget. Jeg går så ned i kælderen, og lidt efter så kommer Ulla ned i kælderen i en badekåbe. Hun siger til mig, at hun har været i bad for min skyld. Ja, jeg synes, at det er noget mærkeligt noget at sige under de omstændigheder. Men på den anden side, altså, du kender jo også Ulla. Så, nå, lige meget. Hun siger så til mig, hvordan går det? Jeg siger, fint. Og så efter et stykke tid, så... Nå ja, så spørger hun mig, vil du have en øl, siger hun. Jesus Christ, siger jeg, det er lidt tidligt på morgenen til den slags ting, synes du ikke det? Det ved jeg da ikke, siger hun. Jeg er ikke din arbejdsgiver. Ja, vil du have en øl, eller hvad? Jo, så lad gå der, siger jeg så. Ja, altså, det virkede som om det var en god idé på det tidspunkt. Hun kommer tilbage med et par øl, og ja, jeg siger dig, hver evig eneste gang, jeg har fået drukket min øl, så står der en ny øl i min hånd. Vi er nu ovenpå, oppe i køkkenet, og jeg har store problemer med at få ledningerne fra køleskabet og til... jeg er på min 5. eller 6. øl, og jeg siger så til Ulla, det er præcis, hvad jeg sagde. Jeg vil aldrig glemme det. Jeg siger, Ulla, hvis jeg får en øl mere, så bliver jeg nødt til at gå ind og lægge vine. Så siger hun, jeg spekulerer på, hvad det vil kræve at få dig med ind i seng. Hey, jeg grinede. Så siger hun, prøver du ikke på at fortælle mig, at du aldrig har tænkt på det? Og så vil jeg sige til dig, at du lyver. Sandheden er det havde jeg altså aldrig. Hun var attraktiv, ja. Men der var aldrig den der virkelig... Nej, jeg ville ikke. På den anden side, jeg ville heller ikke såre hendes følelser. Hun var jo trods alt din mors søster. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg knokler med køleskabet. Prøver at få den satansmaskine til at virke, og Ulla går rundt i baggrunden og siger, hvis det havde været omvendt, så ville min søster have gjort præcis det samme. Tænk dig. Som om det bare var en lille ting mellem hende og mig. Ja. Jeg begynder at skulle svede. Min knæ begynder at give efter. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Og så åbner hun badekåben. Og jeg kan få lov at se. Jesus. Jeg siger dig, den kvinde var skruet meget bedre sammen, end man kan forestille sig med tøj på. Det ville være svært for hvilken som helst mand at modstå. Jeg ved ikke med dig, men med mig, så... Der var ingen af os, der hørte din mor komme ind. Hun var helt oppe at køre. Så slet ikke hen på Ulla, så kun hen på mig og sagde, Howard er kommet på hospitalet. Jeg er på vej på hospitalet, sagde hun. Ja, hun græd også lidt. Der sagde hun, hvorfor sagde du ikke, at du ikke tog på arbejde? De sagde, at du var syg. Skam. Det var en dårlig dag. Dårlig tegning. Og jeg siger dig, den dag på hospitalet stod din mor og jeg side om side, når lægerne gav os besked. Og de fleste af nyhederne var dårlige, men vi stod der side om side. Ja, så begynder Ulla at komme forbi og sige, at fortælle alle mulige former for løgne. Siger, at hende og jeg havde haft en affære gennem længere tid. Det var kun den ene gang. Jeg prøvede virkelig at fortælle din mor, hvad der var sket. Hvad hun sagde til mig. Hun sagde, jeg vil ikke have dig her mere. Jeg kommer igennem det her alene. Uanset hvad der sker med Howard, så kommer jeg igennem det her alene. Jeg bliver nødt til at respektere hendes ønske. Uanset om jeg vil det eller ej.